Hej alle sammen, Axel her, og vi er tilbage i Rome Total War 2. Og vi starter der, hvor vi slap sidst med vores borgerkrig, som er i fuld gang, men dog ved at være slut. For det første så er vores modstandere har ikke så mange lande mere, så de begynder at have lidt økonomiske problemer, kan man forestille sig. De har stadig forholdsvis store provinser, men vi er i gang med at tage dem, slowly but surely. Vi er i gang med at clear, området ned omkring Sicilien. Vi har en enkelt fjendtlig legion her, og en anden fjendtlig legion her. Og så har vi har så fire legioner her. Vi skal også lige tjekke, om det her det er en fjendtlig legion. Egentlig. Det er det ikke, det er bare en eller andet. Jeg ved ikke, om vi har nogle spies eller noget. Vi har en spy der. Generelt er alt for dårligt til at bruge spioner i det her spil. De er faktisk ret vigtige at have. Jeg håber, de rykker i land og overtager den der, fordi så kan vi rykke over med den her legion. Jeg forstår ikke, hvordan... Okay, Eagle Cohorten har mere... defense, så de her to de nærmest ens på for at... Den her mere defensive for den her mere angreb. Men ja, okay. Nå, men jeg tror egentlig bare, at det vi lige også skal tjekke det her op, fordi der var der i hvert fald to legioner. Men vi har også to legioner. Vi er i gang med at opbygge en til herover faktisk. Der er flere legioner, vi er i gang med at opbygge. Vi har... slet ikke nogen legion i det område her. What? What the? Okay, vi har dem her på vej ned. Okay, vi sender den her legion her ind, og så sætter vi den her legion, når den er bygget op, den sætter vi den her vej. Fordi vi skal have en legion i det her område i hvert fald. Sådan, så hvis der nu er en af de her lande, der lige pludselig angriber, så har vi en hurtig response force. Så havde vi også en legion heroppe, kunne jeg se. Den er lige bare på vej herned for at gøre dem glade. Der skal de egentlig bare stå, tænker jeg. Så der er ikke mere der. Men jeg tror egentlig bare, at hvis mindre vi kan rykke dem her, kan vi godt. Men vi bliver lige nødt til at finde ud af, hvad vores fjender rent faktisk vil. Måske opgradere nogle af de legioner også. Men det finder vi lige ud af. End turn. De her legioner skal vi også have væk derfra. Det er spild, de står der. Macedonien er ude at sejle. De gjorde lige det, jeg regnede med, de ville gøre der. Gå i land, please. Altså, det gør de nok ikke. Højst sandsynligt ikke. Fordi de er virkelig irriterende mod mig i dag. Vi tager ingen land engagement, vi vil kun slås i vandet. Gå væk. Gå væk. Det er faktisk virkelig irriterende, de ikke ved det. Og det har bare været et problem under hele den her borgerkrig, der var at fjenden bare ikke vil tage engagement på noget som helst punkt. Men nu ved de rent faktisk. Det var ret fjollet, jeg ikke lige opgraderede dem. Nå. We hunger for battle. Vi betøjer en kæft, altså. Fleet destroyed. Nå, det var den flåde der. Vi har nogle mænd, der stedet level her. Der var ingen chance for at... gå væk. At det der lykkes for os.
Ready for further orders. I want hourly patrols. We hunger for battle. Ready for battle. At your command. Ready for battle. At once. Vi venter lige og ser, hvad der sker her imens, fordi at højst sandsynligt så ham det han sejler sin vej, fordi de er idioter. Hvor er jeg egentlig i gang med at få en unit? Jeg har fået en unit hernede. Har en unit her. Ham der han står glad. Lad os prøve at se, hvad vi kan gøre her. Lad os rykke nedad. Lad os se, det er virkelig en nem kamp det her, det behøver vi ikke engang at tage. Vores største problem, Legion 1 her, den er, håber jeg er på vej over for at vil lege med dem her. Jeg vil med glæde tage Legion 1 med de her to herrer. Hvor lang tid går der for de her, de er repulsed? En del. Hvad kan vi opgøre det her, hvad er det? Vi har generelt sådan et lille problem lige nu, det er, at der er en legion der. Gallica. At vi har brug for mad. Så lad os opgradere alt, der giver mad. Og vi har ikke sådan virkelig, virkelig brug for mad, vel, men det vil ikke gøre noget at have lidt mere, vel? Sådan der. Bare ved, vi må også lige vente lidt her. Lad os få noget, der giver nogle penge, egentlig. Fordi at med Praetorian Calf. Det er ikke nær så OP, som det har været på Praetorian Calf, men det er stadig ikke. Det er ikke dårligt. Efter de koster helt sammen. Commander. Den er vej. Og hvad? Gallic Hunters. De virker ret OP. Jeg håber bare efter den her, hvad hedder det, borgerkrig, at så er det slut med borgerkrig. Tag 5 buskytter, så tager vi en Eagle Cohort mere, sådan der. Så. Nu har vi ikke flere penge. Vi bruger alle vores penge på Cap Units. Men det er også fint, det er fint. Og vi fanger den her nede snart. Og her, der skulle vi lege. What is going on here? Hvorfor kan de ikke... Er det stadig samme tur? Det er nok, de ikke har ændret turn. Ellers er der en eller anden fucking agent, der har været inde. Nej, fordi de har ændret turn. Okay, end turn. Come with your move. Hvad hedder det? Det er bare irriterende, at de bare ikke...
bliver stående nogle gange, sådan så jeg bare kan omringe dem med to tropper, fordi Polina er nogle af deres herrer, altså rigtig gode, de er mine gamle herrer, som de bare vildt godt opgraderet. Okay, nu skal jeg... Prøv at se, de løber bare! Og mine units kan bare aldrig nå at hale ind på dem, af en eller anden mærkelig grund. Jeg håber ikke, de angriber mig, dem der. Det burde de nu ikke, men det håber jeg ikke. I don't hope this. Oprør. Der skal vi bare rykke ham hjem. Nå. Okay, vi har fået opgraderet noget. Lad os se. Det starter vi lige med her. Han var så bedre i de her. Nå. Okay, lad os se, om vi rent faktisk kan fange dem her. Kan vi selvfølgelig ikke. Oh my god, det koster meget at opgradere det her. Opgradere min Praetorian Calf så. Der. Level 3 armor, som er bullshit. Lige pludselig så er det lidt i en irriterende situation, det her. Her har vi Legion 1. Har vi ikke? Jo. Come on, guys. Get to it, men. At your command. Your next command. Jeg håber snart de tager en engagement heroppe, fordi jeg synes bare at vi løber rundt i ring og venter på at der er nogen der gør et move. Prøv at se, det er højst sandsynligt så går ham derover og prøver at overtage den der nu. Her der skal man virkelig passe på, fordi man kan gå i vandet her, men de har et problem med det. De vil hellere gå hele vejen udenom. Vi sætter ham lige der til at starte med. March to your bleeds feet. Feet bleed, ikke bleeds feet. Sådan der. Så sender vi ham op og begynder at overtage punkter herop. Måske skulle vi lige... Det viser jeg ikke råd til, det kan vi gøre i næste tur. Få sådan nogle der. Jeg tror faktisk, de her de er ret gode. De er bedre end Valettis i hvert fald, det er helt sikkert. Nå, en turn. Fordi at vi kan ikke gøre andet på grund af, at de hele tiden løber fra os. Those bastards. Og det gør de sikkert igen. De tør ikke at tage en engagement. Og jeg vil bare gerne tage de engagement, så jeg kan komme ind med deres herre. Det er virkelig irriterende. Nej, nu kommer de selvfølgelig med to herrer mod den her. Mm-hmm.
Men vores det guards. Og deres det... Ja. Deres heste er ligesom sat lidt ud af funktion. Vi har på tøj en calf, hvilket er ret sindssygt. Vi burde godt kunne gøre noget af det her. Problemet er, at de bare har en... Jeg ved ikke... En... Nej, de skal ikke have Petoyen Guards. De har kun en Petoyen i den der her. Det er meget luksus. Så er vi ikke lige så fucked. Vores unit er ret meget bedre. Men alligevel, deres unit er ret gode, så... Og de har dobbelt så mange af dem. Seriøst ikke. Hvad skal jeg beskytte? Jeg skal beskytte den der. Altså en ting jeg kunne gøre, det var jeg bare... Hvordan ser vi Petroleum Cavalry nu? De ser ret bars ud. Jeg ved seriøst ikke, hvor jeg skal tage defensen. Altså jeg kunne bare lave... Sådan der kunne jeg lave. Ej, han er ligesom ikke med, at de kommer den vej. Så sætter vi ham her den billige der. Sammen med de her noobs. Og så... Så vi vil lidt til her. Lol, vi har en Petoyen her, vi ikke har brugt. Ah, den der. The eyes of the Senate look upon us. We are their defenders. More than that. Our Roman gods are watching. Make sure they are not ashamed. Okay, it's kind of... Så vi lige tiden lidt op, fordi de er fucking langsomme om at komme i land. Men det er altså ligesom tidligere romerske units end mine. Mine de senere. Og sindssyge. Det gode ved sådan en information her, det er at dem bag vi kan rent faktisk kaste spyd. De har pilers. Nu sker der noget her. Og så ser vores bare sindssyge ud. Prøv lige at tjekke det her ud. Kom an, bro. Purpur farve, det var simpelthen noget af det sværeste at få fat i. De har det bare alle sammen. Det ville bare være umuligt i virkeligheden. Bare pilers. Det spilder pilers, det der, by the way. Jeg gider bare ikke lige at micromanage det lige nu. Jeg er klar til at sige, det ligger jo nær i cavalry. Det er fordi, når de kommer for både, så har de ingen heste. Så du bliver bare charged af Praetorian cavalry her. Jeg håber, de ikke når brace. Hvis de ikke når brace, så er det fantastisk. Hvis I ikke ved det, så er det fordi, der er sådan en funktion, der hedder bracing. Det gør, at de når brace. Så nu... Nej, de nåede det ikke!
Men ham der, han kan ride. Fordi han er lige reinforcements, der er kommet. Der er flere af vores egen units, der dør til de her piler og sende deres. Hvor dumt. Det lille brist i vores... Lige stop, drengen. Vores egen unit, den dør for kroft og vores egen piler. Oh fuck, jeg skal huske min engagement her. Nu! Kom nu, slag dem lige helt. Hvor svært kan det være? Riders! At the double! Jeg har altid været en ret dum engagement, det her med. Nu ser jeg, om de klarer det. Det er trods alt melee cavalry. One of our units has used all its ammunition. Nej, godt, så kan vi lade være med at slå vores egen units ihjel med, hvad hedder det, fucking piler. Our men flee the field of battle. This is a shameful display. Lad os komme ud af den her kamp. Det er en grind out. One of our units has used all its ammunition. Ready for orders. Hack for glory! Nu her efter, vi laver vi lige en back rage fra Croft. Our men flee the field of battle. This is a shameful display. Det var virkelig godt, det der. Han klarer de her så ikke så godt, faktisk. Han general her, lad os tage ham ud. Inspire Warcry. Sådan der. Det, og vi er i gang med at tage deres general af ud heroppe.
Knock them! Knock them! One of our units has used all its ammunition. Fuck, nu begynder der at komme Praetorian Guards. Fuck mig. Jeg tror seriøst ikke, vi kan blive ved. Det der skete som sædvanligt, det er, at de løber rundt, og vi løber rundt, og så, hvad hedder det? Så kommer de bare fucker med os. Virkelig irriterende. Please, nu ikke at brace. Vi sætter de her to, vi lige tager sig herovre. De har taget deres spyd fra dem her. Her tager kastet! One of our units has used all its ammunition. Guys, vi burde altså have rækkevidden til at kunne kaste på dem der. Hvor svært kunne det være? Sætter lige dem der om bag den næste linje. Kast piler på dem, for Christ's sake. Brace, please. Det bliver spændende at se, for de bliver bare ved med at få reinforcements på Praetorian Guard lige nu. For deres anden her. Det kommer til at være en virkelig lang grind-out kamp, det her kan jeg godt føle, fordi at fordi at de har to herrer, ikke? Altså, og lige nu har vi jo holdt den ene, vi har slået den ene helt tilbage, stort set. Det er dem her herovre. Det er også bare en grind-out fight, det her noget. Is turning in our favor. Nice. Praetorian cavalry. Advance at speed. Det er meget smart det her. Vi kører bare vores Praetorian her væk.
igen nu. Og så venter vi på, at den næste kommer løbende ind, højst sandsynligt, fordi de er dumme som døre. Double time. Nej, det er måske meget godt sted at stå lige her. Eagle Cohort. Der kommer bare flere og flere units. De kommer bare 101. Vores units skal bare nå at slappe af her. Det her, det er vores last line of defense, det er dem her. Så kommer de her. Pas på det. Og se, hvor meget armor det har. Det er helt sindssygt. De tager næsten ikke skade af de der pilers. One of our units has used all its ammunition. Jeg er faktisk svært ved at tro, at vi kan vinde det her. Fordi de hele tiden får reinforcements. Og lige nu der er det altså Praetorian Guards. Reinforcements. Så det er ret sindssygt. Okay, vi skal huske at bruge vores generals abilities, sgu da. Fordi så ryger de først hurtigere. Det er et godt charge, det der. Det er sindssygt. Vi skal også have vores general inden, så han giver boost egentlig. Det gør han nu. Så rydder vi lige væk her. Det er virkelig nogle svære odds i den her kamp. Det er helt sindssygt, men måske kan vi det. Not sure. Hvordan er det, der kommer? Ja, jeg ved ikke hvor mange. Scotty Accusés Extraordinaries kommer der nu. Der kom den næste unit, Eagle Cohort. Det
det er det. Dem her rum, de står bare, come at us, man. We have killed a lot of your friends, and we can kill more. Right first. Praetorian cavalry. Enemy troops awaiting orders. General. Jeg skal bare bruge warcry hele tiden og inspire hele tiden. Så jeg husker, så giver det bedre melee attack, giver bedre alt muligt. Jeg kan godt lide, der er sådan et flag, der bare... Det er ret sindssygt, den her kamp. Prøv at se der, hvor de var i gang før. Det er bare død og ødelæggelse. Åh, hvad? Han døde om det. Så alt, der kan være med i den her grind up fight, det skal bare være med. Jo flere vi kan slå ihjel, jo bedre. Altså. De var nu også godt i gang herover. Her der stod vi helt vildt mange af vores egne units ihjel med pilers. Det var totalt dumt. Jeg kan godt lide, at de stadig står fast, de der unit eagle cohort. Det er 50 mand mod sådan 300 eller sådan noget. Hvis de bare flygter. Så kan vi prøve at vente, gøre sådan her. Our men flee the field of battle. This is a shameful display. Praetorian Guard, sons of Mars, brave Romans to a man. General, riders, advance! Jeg håber bare, at de her kan nå at blive lidt afslappet her. One of our units has used all its ammunition. Hvad er det helt præcis, de her Extraordinaries laver? Har de stillet hestene, eller hvad sker der? Nej, det er Scotty Extraordinaries. Det er bare sværmænd. Ah, sig det.
heste er nogle af dem, der tager allermest skade af, piler, så det er derfor, jeg skyder efter dem. One of our units has used all its ammunition. Og de er også bagerst i deres gruppe her. Quickly now! Jeg ved ikke, om det var en god idé at rykke frem her, men nu gjorde vi det. Very tired, exhausted. Fuck, deres morale er begyndt at falde herovre. This is a shameful display. Shameful display. Ja. Men der er også kun 5 tilbage deres her. Forstår du nok, de tænker, okay, den her kamp har jeg ikke lyst til at være en del af længere. Vi sætter vores sidste unit ind. Det er virkelig bare... Jeg tror, det her er deres sidste units, faktisk. Så hvis vi kan tage dem her ud, så kan vi vinde. Vi skal bare bruge vores abilities hele tiden. Jeg tror faktisk vi kan vinde det her. Det er sindssygt. Our men flee the field of battle. Det er faktisk virkelig sindssygt. Jeg skal bare bruge Inspire og Warcry hele tiden. Jeg tror ikke, jeg skal bruge Warcry herover nu. Det her, det burde give Warcry, det giver mindre morale og sådan noget til en unit, så... Jeg kan godt lide, de prøver med de der heste der. Alle unit, der kan noget her. De prøver at gøre noget her. Vores for generalen, han gør kun én ting, det er morale. I am a general, I will stand here, and I will make moral. Jeg kan ikke engang finde ham. Jeg plejer altid at have noget mere interessant tøj end de andre. Jeg tror, det er ham der. Det Scotty Ecossais er virkelig irriterende. Og vi skal lige se heroppe. Det her er den største grindout var. Hvor sindssygt. Mange units.
Så ved hesten. Nej. Scotty og Crusades er heller ikke gode i Constant Combat. Nu vil generalen være med. I want to join this fight, cause now we can win it. Han røv. Our general is under attack. Come on. General! To charge! Praetorian Guard! Romans ready for duty! Romans ready for duty! Den her kamp har godt taget lang tid. Hvor lang tid har den taget nu? Så snart den har taget sådan 30 minutter eller sådan noget. Prøv at se nogle af vores Praetorians. Den der har slået 400-300 ihjel. De har virkelig bare slagtet alt, hvad de kunne komme i nærheden af. Vores fjender mistede 2.300 mand cirka. Lidt mere. Vi mistede 2 Praetorian Guards, men det er hvad der sker. Jeg er totalt ligeglad her, kan jeg godt føle. Når man leger med Rom på den der måde der, så må man også lege med de store. Så leger man med de store drenge, og så er det altså bare lidt trist, når man bliver slået ihjel. Fordi så slår vi alle sammen ihjel. Fordi at... Det gør vi bare. Men hold kæft, den kamp. Den havde jeg godt nok ikke... Jeg på en eller anden måde havde jeg ikke regnet med, at jeg ville kunne vinde den, men... Vi sletter lige de her Valettis. Og så køber vi lige nogle bueskytter. Jeg er meget mere til bueskytter. Så her skal vi have nogle Praetorian Guards. For vi mistede 2 Praetorian Guards. Det kan vi ikke, men vi kan få. Eller ikke Praetorian Guards, men hvad de hedder. Praetorian Cavalry mistede vi. Den her auto jeg bare. Slap those bloody dudes. Okay. Endelig sker der rent faktisk noget her. Tror vi kan nå at tage den ud nu. Jeg aftorer den bare. Farvel. Legion X, de Sophie. Your next command. Men de fik militære traditioner. Woohoo. Bedre svære soldiers. Okay. What the fuck is the plan now? Vi har virkelig... Vi har ryddet op herover nu rent faktisk. Hvilket er sindssygt. Så der er en enkelt veteran og sådan en der, men det er lidt lige meget. Så de her units skal den her vej. Og den ene der kan overtage den by der. Så. Ham her er sted level. Your orders.
Vi skal lige finde ud af, hvad fuck den legion der laver. Legion 1. Den er nemlig bare en bitch mod os generelt. Men han ved ikke lige, hvad det er, han skal lave med sig. Så vi rykker op af her. Jeg kan vi også kun få villages. Det var sindssygt, vi klarede den der kamp. Det havde jeg godt nok ikke regnet med. Så vi ender turn. Nej, det gør vi ikke. Der er nogen, der skal et eller andet. Her har vi noget, der er stedet level. Generalen. Vi er om general. Derop. Ah, der glemte vi at sætte vores de der til at være i gør alle glade mode. Nå, det må vi lige gøre nu. Okay, nu de dernede. Nu er de faktisk stort set kun i Spanien, vores oprører, senatorer og elitisterne. Så det er godt, vi er klar til at møde ham. Med dobbelt så mange mænd, som han er. Ham lader vi lige blive der lige pt. Kan vi... Vi kan rigtig opgradere noget hernede lige nu. March. You have further orders? Det er public order, det kan vi godt lide. Soldiering, it's a good life. Hvorfor er det helt præcis, vi har to af den samme? Det giver ingen mening at have to af den samme i et område. Nu må lige stoppe. Minus mad med mere growth, det vil vi gerne have. Minus food med flere penge, det vil vi gerne have. Sådan der. Prøv at lad os lige tjekke, hvor vores legioner står. Vi har en legion der. Vi har en legion der. Vi skal huske at bruge dem heroppe. Ham der. Sådan der. Så vi har en legion her. Så ja, og så er vi i gang med at sejle. Spørgsmålet er, hvor vi skal sejle hen. Vi skal sejle dertil. Vi skal sejle dernede af. Så sender vi dem her heroppe af. Ja, der.
fordi at når vi er færdige med den her pokkers borgerkrig, hvilket lakker mod ende, det lakker mod ende med borgerkrigen nu, så så skal vi fortsætte vores Galliens kampagne heroppe, vi var i gang med jo. Det er jo mange ture siden, men det skal vi fortsætte med. Hov. Jeg håber bare, at han ikke sejler sin vej, ham der Legion 1, for så begynder jeg at blive træt. Det kan han løbe sin vej. Fordi han er en idiot. Jeg skulle bare have haft ventet med at sende den ene unit op for at prøve at... Kan jeg nu få den ned igen? Nej, jeg bliver nødt til at overtage det. Auto-take, please. Mere mad. Har vi ikke et eller andet bare? Et eller andet vi kan gøre for at stoppe ham? Fordi nu tager han den her by, og så sejler han. Jeg ved det bare. Så jeg ved det bare. Jeg ved bare, at han tager den by nu. Der er faktisk rigtig... Okay, vi har faktisk måske unitsene til at holde ham hen. Vi har jo en borgmur og sådan noget. Men alligevel, det er bare irriterende. Og lige nu, der sieger de os heroppe. Men vi er på vej med 3 legioner her, ikke? Så det er jo også meget fint. Hvad med den legion, der egentlig er hernede? Det er bare Legion de Glimsibus. Hvad hedder den? Det er ikke så godt. Ja. Hvad hedder det? Men faktisk så bliver vi også nødt til at slutte den her episode nu. Den her meget en time. Så tusind tak til alle, som er med. Husk at give videoen en like, og husk at se med i næste episode, hvor vi håber, at vi kommer til at gå imod Legion 1, Mark. Axelmus. Axelmus, faktisk. Det jeg tror faktisk, den jeg har lavet min egen, den hedder. Axelmus. Så det her er skrevet forkert. Den der her, lol, det skulle være Legion 1 mod Legion 1. Nå, det hedder nice, men... Axelmus. 2.0. Så, men ja, husk at give videoen en like, hvis I kunne lide den. Og vi ses i næste episode.